Okay, så hej og velkommen til FIFA 16 med mig. Noget som I allerede kan se, det er at grafikken er terrible. Grafikken er lort. Det kan I se nu. Men det er fordi jeg optager det på PS4. Det kan man gøre ved at dobbelttappe på share-knappen. Og ja, jeg har PS4, jeg har stort set lige fået det, så jeg er meget glad for det. Og det er FIFA 16 her. Så jeg tænkte sådan, hvorfor jeg ikke spille? Jeg kan virkelig godt lide at spille med... Jeg kan virkelig godt lide at spille det her. Så hvorfor ikke? Jeg kan godt lide at spille FIFA, hedder det. Så hvorfor ikke? Ja, jeg er helt væk lige nu. Så ja. Yeah. Så jeg skal lige lave opstillinger og trupper og alt muligt. Okay, hvem er på? Og ja, jeg er så altså Barcelona. Det er mit yndlingshold, I guess, det ved jeg ikke. Altså Neymar, han er min yndlingsspiller, så lad os gå i gang, I guess. Ja. Yeah. Og grund til at lave FIFA, det er fordi, at jeg har virkelig gerne optaget FIFA. Og jeg ved godt, at kvaliteten er lort, vi kan... Altså, der... Man skal jo starte på et eller andet... man skal jo starte på et eller andet sådan ende, eller på et eller andet... Ja. Yeah. Jeg starter dårligt ud med sådan noget med PS4 og sådan noget. Men det går nok, gør det ikke? Altså det er ikke som... ja. Lad os håbe, at det hele er fint nok og sådan noget. Og det her det er bare sådan... Jeg optager det her bare fordi... Jeg vil gerne høre jer sådan... Hvordan I har... Skriv... Stop. Jeg fejler virkelig meget, men skriv nu i kommentar, hvad I synes om, at jeg skal... Om I synes, jeg skal spille mere FIFA, eller om I synes, jeg bare... Ej, stop. Så skriv noget i kommentaren nu. Hen. Nej. Der er en helt... shit. Der er helt... godt lavet. Bravo. Og ja, jeg har lige fået PS4, så jeg skal lige vende mig til, hvordan man spiller på PS4. Okay. Hvad var det for et skud? Han skød bare ud i luften. Nej, ikke til Messi. Det var ikke til Messi. Okay. Sådan der. Sådan der. Jeg nu ikke at dreje. Jeg skulle ikke have gjort det her, fordi de er så... Straffe? Dommer? Straffe? Nå. Okay, fokuser nu. Fokuser. Dommer? Tak. Fuck det, jeg tager et skud med ham. Jeg tror faktisk, det er for lav. Okay, nej, det var det ikke. Det var fint nok. Men jeg missede. Det var ikke så godt. Skud! Dammit. Neymar. Straf. Dommer! Han tog mig benet! Come on, vågn op, dommer! Han er for hurtig! Ja! Ved I hvad, jeg vil gøre her? Ups! Han så det, dammit. Og by the way, jeg spiller på professionelt. Så hvis nogen af jer undrer, hvad hvilket sværhedsgrad jeg spiller. Løb, Messi! Drible! Løb! Kom nu, Messi! Du er hurtigere end dem alle! Løb, Alba! Løb! Okay. Det var halvleg. Nå. Okay, prøv at se statsene. Jeg er ikke den bedste til... ja. Hoha. So the weather is terrible. Ja, det siger jeg også. Vejret er terrible. Jeg kunne ikke ændre det, jeg prøvede. Af en eller anden kunne jeg ikke. Flot aldrig en miss. Nej! Kom nu, Messi, der. Skyd! Tag den! Ups, det er Ace.
Håtan! Ja, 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 ja! Mange tak, Pepe. Mange tak. Du tog også, at jeg scorede. Yes! Yes! Yes, yes. Nå, 1-0. Endelig. Åh, nej. Ikke igen. Lad være. Nej. Nej! Det fik et mål. Nej. Ej, det var flot lavet det, men... Nej. Hvordan? Nu prøver jeg lige noget med Messi, okay? Nu prøver jeg lige solokøre med Messi. Og lad os se, om det sådan hjælper. Straffe. Dommer. Okay, jeg tager Jørgens bak. Spil den til Messi. Og... til Iniesta og Suarez og skud. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. 2-1. Come on. Nu tror jeg ikke, at de når at score, hvis det gør så grad, ja. Okay. Jeg vandt. Eller vi vandt. Yeah, I guess. I don't know. Men hvor meget var... min skydepræcision var 71%. Okay, det var mere end deres. Okay, de har også kun med 2 skud. Men deres afleveringer, det er bedre end mine. Det er sikkert, fordi jeg aldrig afleverer og sådan noget. Men så ja, man tak for at så med den her episode af FIFA 16 med mig. Og husk, skriv ned i kommentar, om I vil se mig spille mere af FIFA 16. Og selvfølgelig skal jeg nok købe et program, som hedder Elgato, som kan optage konsolspillerne virkelig, virkelig godt. Det skal jeg nok købe på et tidspunkt, men altså... det koster lidt over 1.000. Jeg har lige brugt alle mine penge, skulle sige. Jeg har lige brugt virkelig mange penge på mine penge på... Wow. Jeg har brugt mange penge på min... På mit PS4. Så jeg ved ikke, om jeg vil købe en med det samme nu, men... jeg har også overvejet at optage GTA'en. Det har jeg ikke endnu. Det har jeg kun til PS3, men... ja, nu skal jeg ikke blabre med noget andet, så jeg mange tak for at se med, og husk lige at like, så jeg ved, at I gerne vil se mig spille flere af FIFA 16. Så ja, hej!